Daniel, først og fremmest, sidder oplevelsen i Aalborg, sidder den stadig i benene? Det kunne godt se sådan ud, det burde den ikke, men vi spiller en rigtig, rigtig skidt kamp i dag, og det bliver fuldstændig på Frederikshavns præmisser, så det er slet ikke godt nok. Med hensyn til disciplinen, kunne jeg forestille mig, at jeg har snakket lidt om det. Lidt bedre, men stadigvæk noget at arbejde på? Ja, det er klart. Altså, igen får vi, jeg ved ikke, hvor mange mål i røven på powerplay, og det, selvom vi sidder derude, skal vi være bedre i undertal, og endnu en ting, vi skal arbejde på. Nu har I så nogle dage frem mod lørdag, hvor I får besøg af Esbjerg. Hvad gør I for at komme tilbage på hesten? Jo, vi må ind og arbejde på de ting. Vi må arbejde på vores disciplin, og vi skal have mere energi, og der er masser af ting, vi kan arbejde på, så vi er klar på lørdag.